I dag der vil jeg gerne vise, hvorfor at jeg ofte bruger subtotal i stedet for funktionssum i Excel regneark. Det sker, når det er, at jeg har nogle forskellige grupper af tal. Det kunne for eksempel være med nogle budgetter, hvor jeg har noget underopdeling af noget lokale omkostning, nogle bil og noget salgsomkostning. Og det er jo fuldstændig det samme scenarie med årsrapporter igen, med forskellige typer af grupper, hvor det er, at tallene bliver lagt sammen undervejs, og så kommer der en total til sidst. Så i det hele taget med kalkulationer, hvor jeg arbejder i grupper, der kan det være en bedre idé at bruge subtotal end sum. Og nu vil jeg vise hvorfor. Jeg vil starte med at vise, hvordan at jeg rigtig ofte ser funktionen sum blive brugt. Lige nu der viser jeg lige, hvordan man med genvejstasten får fat i funktionen sum, men ellers så ligger den lige lidt uden for skærmbilledet. Der ligger funktionen sum her. Fra nu af bruger jeg så kun genvejstasten, som er alt, shift og lige med, for at få lagt de her tal sammen. Det jeg ofte ser, når folk de så skal lægge de her tal sammen i et regneark, det er, at de siger lige med, og så tager de så tallene her, og så kommer der et lille fint plus, og så begynder man så at lægge tallene sammen. Problemer opstår, når det er, at man lægger en gruppe tal mere ind, fordi at det kræver så også, at du ændrer formlen, når jeg siger en gruppe 4 her. Jeg skal lige bruge en linje mere. Gruppe 4 her, og så skal jeg bruge en i alt, ligesom jeg har de andre steder. Og så står der 1000 her, og 500, 400 der, for en sum her. Så som I kan se her, så er det ikke lagt til. Der skal vi først lægge et plus ind og få det her tal med, og risikoen ved at man laver sådan en formel som den her, det er at man kan komme til at glemme at lægge den til nede i bunden, hvilket selvfølgelig kan få nogle katastrofale følger for et regneark, som man kalkulerer i. Der findes nogle forskellige måder at løse det her på. Jeg har fra tid til anden eksperimenteret med at lave den, hvor jeg laver en sum hernede, lægger alle tallene sammen, og så kan jeg dividere med 2. Så tager den alle tallene og lægger dem sammen og dividerer dem med 2, og det vil så sige, at så kommer vi ned på det halve, og så får vi det rigtige resultat igen, som I kan se her. Og det er jo selvfølgelig en udmærket måde, bortset fra hvis jeg går ind og så siger jeg en enkelt linje med 500 kroner. Når jeg redigerer den her form jeg har her og lægger de 500 til, så bliver det her det rigtige tal, men her der får vi kun 250 kroner til, fordi vi hele tiden dividerer med 2, fordi der mangler en sum til den her linje. Det er jo noget værre rod. Derfor så plejer jeg altid at bruge funktionen subtotal. Og med de her tal vi har her, der kan vi starte med nede i bunden at lave en subtotal. Og som det fremgår heraf, så kan vi så se, at der er en masse funktioner til subtotal. Den jeg næsten altid bruger, det er den der hedder sum. Funktion nummer 9. Sådan der. Og der lægger vi simpelthen alle tallene her i arealet sammen. Fidusen ved subtotal, det er, at den ignorerer andre subtotaler i et område. Så når jeg lægger en subtotal herop, så ændrer det ikke tallet hernede. Hvis jeg lige lynhurtigt får de andre subtotaler ind, så kan vi se det færdige regneark. Her skal ikke være nogen subtotal. Og lige med subtotal 9. Tastefejl der. Og nu har vi det endelige ark, og vi kan sætte enkelte linjer ind, uden at det har nogen påvirkning. Prøve det en gang. Det giver stadigvæk det rigtige resultat hernede. Vi kan
Vi kan sætte en gruppe 5 ind. Og vi kan endda lave en subtotal, som jeg bevidst laver forkert her. Og resultatet vil stadigvæk være det rigtige hernede, hvorimod at herover der vil det være forkert, fordi at der ligger nemlig ikke tallene sammen. Hvis vi laver den med de her 700 kroner her, og laver en sum over kun de her to tal, redigerer den her, siger plus den her, så ligger den kun de 1400 til, men der skulle have været 2100. Så derfor så bliver den her forkert, hvorimod den her, selvom at det her resultat her er forkert, så bliver summen rigtig. Derfor så er subtotal en rigtig god funktion.